Spiller du egentlig på den der guitar? Nej. Jo. Det der Marie, det er ikke? Hun knalder jeg med. Seriøst? Mm. Hun er jo sygt blæk. Inden jeg mødte dig, der var jeg så tæt på at rive et år ud af kalenderen og tage ud at rejse. Slikker du mig, Klas? Slik mig. Småskab er blevet så. Selvom jeg synes godt nok, hun har mange ting, altså. Kan du se, jeg har rykket rundt? Ja, så fint. Vil du gerne have kød i? I lasagnen? Synes ikke, det er lidt ulækkert efter den der film, jeg tager? Hvad var den sidste CD, du hørte? Jeg kan ikke lige huske. Så hvis du ikke hører dem, så kunne vi jo putte dem i en kasse og putte dem ned i kælderen. Jeg hører dem. Nå, men det kan du tænke over, ikke? Hvis du nu skiller tallerkenerne lidt ad, så bliver de faktisk rene, når man vasker dem. De sælger ting. Du har da altid været vildt glad for din CD-samling. Jeg hører plader nu, ikke? 10 kroner for CD'erne, det sagde jeg. Det er det, der koster 5. Enten så kan man blive, og så må man kæmpe, eller så må man bare skrive. Du er ikke glad i det forhold. Altså, hvad fanden er det, jeg går galt? Hvad er der galt? Jeg kan ikke mærke mig selv mere i det her. Er du bange for mig? Hvad? Du kunne starte med at droppe lige en fedtmule, hver gang jeg taler til dig. Ja. Som om der ikke er plads til mig. Hvorfor kan du ikke bare være dig selv? Jeg føler, at jeg er druknet. Hvad er der galt? Jeg tror også bare, det er dig, der er blevet sart. Jeg kan virkelig godt lide dig. Altså, hallo. Du skal ikke røre på mig. Alt bliver okay. Det er kun kvinder for helvede. Jeg kan også virkelig godt lide dig.